starten er i gang her. Det er altså Lasse Hulgaard i den røde, og han ligger altså allerede foran Morten Ankerdal. Vi kan se den røde person, der forsvinder langt ud i horisonten. Med direkte fra København, Madeleine Dupont, der sidste gang Danmark var til OL, altså repræsenterede Danmark. Velkommen, Madeleine Dupont. Tak. Hvad oplever du af problemet i øjeblikket? Lige siden britterne Jane Torvill og Christopher Dean i 80'erne har isdans haft en særlig plads ved OL. Man må ikke kaste med damen, man må ikke løfte over skulderhøjde, men æstetikken er altid i top. Altså, hvis de skulle have en chance for guldet, så bliver de nødt til at satse alt, hvad de havde. Om 8 måneder kan vores øjne igen blive rettet imod Sochi. Til den tid er der måske en endnu større chance for at få en dansker på podiet. For OL-byen rummer altså også en kommende Formel 1-bane. Og den 12. oktober skal Kevin Magnussen og de andre racerkører for første gang til Sochi. De helt store kast og løft, som vi ser i parløb. Men på den anden side, så er der mere kunst på is. Mændenes 1500 meter speedskating, det blev et kæmpe drama. 2 løbere blev noteret for samme tid, men der var altså kun én, der kunne juble over guldmedaljen. Her til aften blev de første medaljer uddelt i de individuelle konkurrencer i kunstskøjteløb, og vi lukker aftenen kl. 10:30 med OL Sochi by Night. Det, som jeg vil glæde mig til i morgen, det vil være denne her duel i skiskydning. Vi har jo altså et lille indslag lidt senere i udsendelsen med Christian Lodberg. Han har nemlig været ude og lavet en lille dyst med Katrine Grave. Det er også farverigt, og til del også fantastisk, når mændene hopper over skihoppet i den disciplin, der hedder aerials. Det er jo altså freestyle. Og vi slutter med billeder fra dagens konkurrence. Den blev vundet af Anton Kushner. Tillykke med det. Det var Hvideruslands anden guld i dag.